Hvad vil de? Åh, ikke noget særligt. Blot fortæller kejseren er på vej. Kejseren? Ja, kejser Franz Josef. Han vil bo her i den hvide hest. Er det sandt? Jeg synes bare lige, vi skulle vide det. Jesus Maria, det er jo forfærdeligt. Jeg mener, det er jo vidunderligt. Hvordan behandler man en kejser? Hvor skal jeg lægge ham? Hvad skal jeg give ham at spise? Krosesåbe, vinersnitzel og kejsertærte. Ja. Farvel. Jamen, Leopold! De forlader mig da ikke, vel? Har de ikke fyret mig, måske? Jo, men hvem skal servere for ham, og hvem skal tage imod ham? Hør Sigismund, for eksempel. Han har jo så meget charme. Jamen, Leopold. Søde, rare lille Leopold. De svigter mig da ikke, vel? Jeg synes, det er dem, der har svigtet mig. Vil de ligefrem have, at jeg skal falde på knæ for dem? Ja. Det kan de ikke mene. Ikke? Leopold! Sådan. Nu kan vi begynde at forhandle. Punkt 1. Herr Sigismund Schützheimer forlader omgående nummer 4. Nej, hør nu. Ned med sig. Kejseren tager ophold i nummer 4. Herr Schützheimer forvises til det lille loftkammer og får fra nu af den kolde skulder. Indforstået. Ingen blomster. Ingen postillon. Ingen damour. Det er en aftale. Et ord er et ord. En mand er en mand. Og en kvinde er... En kvinde. Nå, lad os så komme i gang.